Endnu en gang velkommen til Turnørd. Jeg er på jagt efter en kæmpe stor sort fugl. Og så tænker jeg nok, en stor sort fugl. Er det en sort svane? Nej. Er det en ravn? Nej. Det er Europas største spætte. En sort spætte. Følg med. Vi skal nemlig på jagt efter sortspætten den her gang i Naturnørd, og det har jeg virkelig glædet mig til. Og det er fordi, for cirka 2 uger siden, der gik rundt i den her skov sammen med en børnehave. Og vi gik rundt og kiggede efter alle mulige små dyr. Og så lige pludselig, så hører jeg lyden af en sortspætte. Og jeg tænker bare, det kan ikke passe. Sortspætter her i Sønderjylland, lige præcis her hvor jeg bor, det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Og så kiggede jeg der og kiggede. Og lige pludselig, så kom der en flyvende, og en mere. Ynglefugle. Mega fedt. Men vi så ikke mere til dem den dag, end jeg kunne høre dem lidt en gang imellem. Men nu er jeg så taget ind igen en tidlig morgen, og det er lidt køligt, må man sige. Men ved I hvad? Jeg har allerede hørt dem. Men lad os komme ud og finde dem. Men en ting er jo at høre sortspætten, fordi det er ikke særlig svært, hvis der er sortspætter i området. Fordi når den sidder og banker ind i et træ, og for øvrigt vidste I godt, at en sortspætte i gennemsnit hakker med sin næb ca. 10.000 gange om dagen ind i et træ. Det er lidt vildt, men det er grovt, den ikke får ondt i hovedet. Men lad os lige tage lidt fakta om sortspætter. Som sagt, man kan høre dem på rigtig stor afstand, op til 2 km. Og når den nu hedder en sortspætte, så er den selvfølgelig sort. Helt sort, og så alligevel ikke. Hannen, den er rød heroppe på hovedet, hvor hunden, den har kun en lille smule rødt. Fuglen, når den sidder på en træstamme, så er den omkring 45 cm høj, så den er altså rigtig stor. Det er Europas største. Og så en svingefang kan nå op på omkring 73, så den er lige så stor som en krage. Det er virkelig en stor fugl. Og nok snak. Hvad siger jeg? Skal ikke ud og finde den? Ja, I kan nok se, det er ikke en sortspætte, det er en stær. Men jeg kan se, at stæren her, den sidder op på en gammel bøgestamme, hvor der er en masse gamle huller fra den store flagspætte. Dem har jeg jo ringmærket før, det har I set. Men det geniale, det super geniale ved spætter, det er jo, at rigtig mange af dem, de bygger et nyt redehul hver eneste år, og det gør sortspætten også. Og det gør, at de efterlader andre redesteder til andre hulrugende fugle, som ikke selv kan banke deres redehul ud. Det er rigtig smart. Og sortspætten, dens redehul er jo omkring 14 cm diameter. Og så hugger den langt ind, og så laver den altså en stor hul derinde, hvor den yngler i. Og når den så har ynglet den i det redehul én gang, så banker den et nyt hul næste år. Og det gamle redehul kan f.eks. huldugen eller perleugen så benytte. Så det er ret genialt. Men jeg har stadig ikke lige set sortspætten. Jeg har lige hørt den lige før. Den er meget nem at høre. Men vi skal lige finde den. Stæren er nu også en smuk fugl, da. Nå, det er ikke stæren, vi skal kigge på i dag. Vi skal finde sortspætte. Men vil man gerne finde sortspætte? Et godt sted til at lede, det er altså en gammel bøgeskov. Der foretrækker de at yngle. Men de foretrækker også, at der er meget tæt på af en stor nåleskov, fordi sortspættens livret over alle livretter. Der var den. Jeg hørte den lige. Nå. Deres livret og alle livretter, det er myrer. Og dem kan de altså finde faktisk året rundt. De kan godt banke hul ned i gennem sneen, gennem is og finde dem ned i jorden. De kan finde dem inde i træerne, hvor de sidder og gemmer sig om vinteren. Og når først... Der er lige en krav. Når først de går i gang med at spise myrer, så siger man, at et måltid, det består måske af 1000 myrer. Det er lidt vildt. Men nu hørte jeg altså lige sortspætten herovre, så lad os gå og se, om vi kan finde den. Nu har jeg lige hørt den igen herovre fra.
Og det er jo en stor fugl, så den er jo som sådan svær at få øje på, især ikke når den kommer flyvende. Den har det med at flyve med sådan hovedet lidt højt hævet, det ser lidt sjovt ud. Jeg tror, den sidder på bagsiden af de her træer herovre. Vi skal lige kigge. Kan I se den nogen steder? Jeg kan altså ikke se den. Den er derovre et sted. Vi gemmer os lige her bagved, for jeg tror, den er derovre. Hvad havde vi derovre? Det var vist en stor flagspætte. Og blå den af. Der. Det var en stor flagspætte, kan I se den? Men det er den, vi skal finde. Jeg kan så ikke finde den. Den er som sunken i jorden. Kunne I høre den? Men hvor er den henne? Jeg kan simpelthen ikke få øje på den. Det lyder som om den er lige heroppe. Men den er bare væk. Så nu prøver jeg altså lige at gå om på den anden side, så jeg kan se den deroppe, fordi vi skal se den. Så er det der, folkens. Jeg har fundet dem. Yes! Jeg har ikke bare fundet fuglene, for jo, det har jeg også. Jeg har fundet deres redested, deres redehul. Eller i hvert fald deres kommende redehul, for jeg kan se, de er ikke færdige med at hugge hullet. De er ligesom ikke kommet ind i stammen nu. De er stadigvæk ved at hugge udefra. Men jeg har fundet dem. Nu skal jeg bare vise dem til jer. De er i en gammel bøgestamme, cirka 75-100 meter herovre af. Og han er lige kommet flyvende og landet derovre. Den sidder nu og kigger i hullet. Jo, den er der stadigvæk. Jeg vil lige prøve at komme lidt tættere på, og så skal jeg se, om jeg kan vise jer den. Sortspil er lige om lidt, venner. Sådan. Så, nu er den der. Jeg prøver lige at vise jer den. Den er langt væk, men vi prøver lige at kigge herfra først. Hvis vi kan. Åh, der er for mange grene i vejen. Den er på den stamme derovre et sted. Ah, jeg kan ikke stille skarp. Vi skal finde et andet sted. Vi prøver lige herfra. Åh, det er langt væk stadigvæk. Og det er mod lyset. Man kan ingenting se. Kan I se hovedet der nu der? Ah, det er lige mod solen. Men den er der altså. Vi skal finde et andet sted. Og der kommer den anden. Ej, jeg så jo det. Nu flyver den ene. Ej, jeg kan ikke finde den. Ah, der var der. Det er så svært at fange i luften. Nu sidder den anden derovre. Ej, vi skal lidt tættere på. Vi skal altså lidt tættere på, for vi kan næsten ikke se den. Hvad er det fedt, mand? Men de er stadigvæk ret langt væk, og det er rigtig svært for mig at vise jer på den her afstand. Så jeg prøver altså lige at gå lidt tættere på, men jeg vil altså ikke alt for tæt på, for jeg vil ikke forstyrre dem. Men hvad er det fedt, ynglende sortspætter. Kan I se den? Den er lige kommet igen nu. Jeg er kommet lidt tættere på. Kan I se det store hul? De er ved at hugge. Nu sidder den lige der nu. Ej, hvor fedt, mand. Jeg kan altså ikke komme tættere på, for så forstyrrer jeg den. Jeg sidder stadigvæk 50 meter væk. Se, den kan ikke helt komme ind i hullet endnu. Men de er ved at hakke derinde. Sortspætte. Europas største spætte. Hvor fedt. Og hvad kom der? En stær. Nå, stæren med yngen på den anden side. Ej, det tror jeg ikke, den får lov til da. Ej, der blev stæren jævlet væk. Er det ikke fedt? Sortspætte, mand. Og jeg ved godt, I vil gerne se den helt tæt på. Men det her, det er jo et ynglepar, som er ved at bygge et nyt redehul. Så hvis jeg forstyrrer den helt vildt, så opgiver de måske. Og det vil jeg simpelthen ikke være skyld i. Så jeg holder mig altså på afstand. Jeg sidder her gennem bag en bøgestamme. Den er her cirka 50 meter over bag mig. Men det lykkes. Yes! Det her, det betyder en tommel op. Det gør det altså. Men vi skal lige nyde den lidt mere. Prøv lige at se det kæmpe næb, den har, mand. Den gemmer sig om på den anden side af stammen nu her. Den har vist fået øje på mig. Men den er tryg nok, for nu kommer den tilbage til sit redehul. Ind og hakke videre. Sådan, mand. Det lykkedes mig at finde og vise jer den her sortspætte. Det er jeg så glad for. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg ved godt, at I godt ville have haft den helt tæt på, men jeg vil altså ikke forstyrre den her kære sortspætte alt for meget. Så jeg holdt mig altså på god afstand. Det synes jeg, det skal man gøre.
Men jeg har tænkt mig til sommer, når nu de har store unger i rederne, hvor de har super travlt med at komme frem og tilbage med mad til dem. Så tager jeg ud igen, og så tager jeg måske går jeg lidt tættere på, fordi på det tidspunkt, der vil undervegetationen være fuld af blade på de små træer. Så der kan jeg sidde nede og gemme mig, og så kigge op på hullet, så jeg kan komme lidt tættere på. Men det vil vi vente med til sommer. Men tak fordi I kiggede med, og husk nu, den her video fortjener et like, det ved I godt. Eller måske dele den, så vi kan brede det her kendskab til vores dejlige fugleliv. Vi ses, kan I have det.